Skal skærmrekord det her? Ja. Oh my god! Rolig nu. Du skal bare gå ind, swipe op, og så filme det. Filmer du det? Ja, lige om lidt. Nu. Fuck, det er skrald det her. Oh, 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 oh! Halløj! Halløj! Au! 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 Det gjorde nok lidt ondt. Slut du det lille tår. Skal du ikke kysse på det lille tår? Min team er så bare god. De carryer mig fuldstændig. Au! Der er to! Hvorfor er der ingen lyd på det her? Skal jeg have noget lyd? Der er ikke lyd på Roblox. Nej, der er ikke lyd på Roblox. What the fuck? Settings. Der, volume. Det skal være helt op. Okay, nu håber jeg, at man skal høre det. Det er også, mand! Hey! Hey, det var mig! Det var mig! Det var mig! Det var skæld! Woo! Fuck, jeg er god! Fuck, jeg er god! Ja! Fuck, yeah! Nej. Okay, jeg lader mig lige rive med. Men jeg fik det sidste igen. Det skulle være meget fedt. Ja, det er godt nice. Okay, kan man godt høre mig derinde? Okay, jeg skal bare lige finde ud af, om man kunne høre mig her. Jeg er selvfølgelig forsinket. Fuck, nej, jeg mistede. Okay! Der skete et eller andet, jeg ikke vidste, hvad skete. Pis. Hvis vi spiller spillet, så hedder det Jeg kan ikke huske det. Må du... Bare videre! Bare videre! Kom herop. Jeg vil herop. Jeg må bare ikke komme derop. Det er lort spil. Jeg kan bare løbe for I. Nå jo, forresten, hvis I vil spille spillet, så hedder det grønt. Så er du. Kom til her nu! Kom til her nu, mand! Kom så! Hvem er den bedste? Jeg er den bedste! Der er ingen andre, der er den bedste. Sæt mig lige glad med, at jeg larmer. Jeg har snart råd til den der skigun. Det er musik, den så. Dræbte jeg lige. Jeg dræbte lige en. Okay.
Jeg kan ikke lide at blive snipet.